Hej, det er Søren fra coverbandet It's Life. Vi spiller til alle typer fester. Firmafester, fødselsdag, julefrokoster, bryllupper, sommerfester. Vi spiller rock, pop, funk, soul, og så kan du være med til at bestemme musik. Om du er til 60'er, 70'er, 80'er eller 90'er musik, fra det ældste til det nyeste, vi spiller det. Så ring eller skriv til os, så skal jeg personligt sørge for, at I får et rigtig godt tilbud. Jeg tager med. Hun er min Volvo med 210, 2 sidespejler med 10 sager med i. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår. Video, video, den kører netop bag. Det var en dejlig dag, vi tog på Rønbjerg. Lugten, det var vild, Hugo, han var vild. Oh,